Tilbud, udsalg, udsalg, tilbud. Tilsalg, udbud, udbud, tilsalg. Eller bare kom i en afsynet, eller en afsynet pakkerogne i sådan. Hele tiden rundt i rummet. Blåheden, mere. Mere blå. Hvidheden, endnu mere hvid. Til sidst må han springe rammerne og åbne rummet. Det var godt. Det var godt! Nu er vi i gang med at lave et skuespil til i morgen, hvor vi bruger et 80 fod vogntårn. Og så skal vi prøve med nogle forskellige spor at lave to personer. En dreng og en pige, som skal fortælle deres historie. Det er sådan en ret kompliceret affære. Og det håber vi, at vi kan blive færdige i morgen, så vi kan se et stykke op.